Men der hvor vi lander i Napoli, det er ikke så svært faktisk. Og så kan man nemt finde tilbage til bussen, når vi skal køre igen. Men virkelig meget arbejdsomme mennesker, og de skal fyldes med kød, med grøntsager og alt muligt, ikke? Altså det er...
domenica vanno a mangiare un sacco di persone lassù, Sì, lo buttano. Sì, se ne fregano proprio. Noi, anche da me in Argentina, mia mamma se lo vada a prendere, tutto quello che butti lo devi portare là. Allora, può capitare. Per fortuna. Det typiske spørgsmål er altid med, om man kan drikke vand ved vandhanen på hotellet, og det kan man godt. Det er ligesom i Danmark, man må gerne drikke vand fra vandhanen. Men jeg køber mineralvand. Så det er automatisk, jeg køber altid mineralvand. Men man kan godt drikke vand. Det er ingen problem i det. Sì, quello americano, no? Mi sembra che è un americano. Ce n'è uno che è una crociera. È monoalbero, un solo albero. Ma uno solo? Ma non è bellissimo, Sergio. È bellissimo. Ci sono quelli di... saranno 4 alberi. Sì, 3 alberi, 4 alberi. Det er jo et dejligt tidspunkt, vi kommer til hotellet. For nogle gange tager det længere tid at komme herned. Så vi har tid til at pakke ud, og så mødes vi 6:15 ved Splendid. Og så går vi mod bymidten, og så dem der bor på den sole, de kommer med, og så tager vi ud og spise om aftenen. Det bliver nemt. Og det er en dejlig tid nu. Så har man tid til at handle lidt og pakke ud. Det er ikke hver gang, vi har det så nemt. Det er fordi, jeg har været til tiden i Napoli. Nå, men det mener jeg virkelig. Nogle gange mister vi 3 kvarter i Napoli, ikke? Og så blev det sent. Så nu kører vi ind i Majori. Her til venstre, det er Torre Normanna, det er en meget fed restaurant. Ha detto Ronny che sono andati 4 dei suoi a mangiare. Come? Ha detto Ronny che sono andati 4 persone a mangiare. Ah sì? Hanno pagato 800 euro. 800? Allora è meglio andare a 2 torri. Vabbè. 800? Ah, 200 euro a testa. Ah, sei in mano? Però hanno fatto il menù quello completo. Per i vini anche? Anche i vini, sì. Vini, pesce, hanno mangiato sulla terrazza. Però 200 euro. Lige foran os kan man se nu til højre her, der kan man se Splendid Hotel. Vær forsigtig, når vi stopper her foran hotellet, fordi det er trafik. Så Men igen, hvis man kommer her en tur om aftenen, det er meget hyggeligt.
Det er kunst, det der. Så kan vi samles det. Nu er vi næsten halvvejs. Vejen er meget smal, og når man har kørt mange biler, og de kører stærkt, og der er lige stået ligesom en til at få kørt tæerne af. Så man, og det var ikke engang løgn, så det skal man passe på. Så er der
Even the funny at the same time. Se voi credete questo, indica nella libera, allora uscendo dalla porta della cattedrale, questo amore avrà un futuro, Signore. Ed ecco perché adesso oggi non smetteremo di pregare per questi sposi, per questa scelta ci deve essere la vita. Consapevoli del significato della vostra decisione. Siete disposti, seguendo la via del matrimonio, ad amare e fare l'un l'altro per tutta la vita? Che bottone che abbiamo in italiano. Тут посидела ради такого. Четыре сапати. Мы один сюда и сюда сапог. Какой красивый. Det er en fantastisk have. Det der, men selvfølgelig kan man også tage en taxi, men det kører lige så dårligt. Ja, det tænker jeg. Så det giver ikke mening at betale. Ja. Nej, nogle gange. Ja. Det var godt nok
Det er skønt fodfast. Ja, eller ikke. Det skal vi heller ikke være med. Meu paziente. La cosa buona però che sta là, la cosa buona è che sta là sotto. Però vedete due.
En typisk katolsk kirke, den er ikke så overpyntet. Og så hvis I vil, så kan I gå sammen med mig, og så kan I se en gade, hvor de har de absolut mest luksuriøse hoteller. Ravello er en miniby. Ja, Ravello er kun 2.500 indbyggere. Det er egentlig kun en landsby. Men den har 4 superhoteller, og de er 5-stjernede luxury, som koster 40.000 euro per nat, ikke? Og blandt dem er den der hedder Caruso Hotel, som er absolut luksus. Der kommer alle skuespillere og de kongelige. Og mange gange der sidder paparazzi ude lige overfor, for det er en kirke med nogle trapper, og så venter de på, hvis de får i øresneglen, og der kan komme en berømthed, så sidder de der hele dagen. Og sikkert sidder det i dag, fordi vi kommer jo ikke. Ja, selvfølgelig. Så har du ringet og sagt det? Nej, jeg ringer ikke. Det kommer sig selv. Det kommer sig selv. Men som sagt, det er meget mondænt. Det kommer amerikanere også og fejrer bryllupper, hvor altså det er milliardærer, de kommer selvfølgelig. De inviterer hele familien fra USA, og måske har de familie i Italien også, og så lejer de hele Caruso Hotel. Ja. Og kirken overfor. Og det er millioner, der koster for dem. Og måske er vi heldige, så er det et bryllup også. Så kan vi se i kirken pyntet med blomster. Det plejer at komme sådan 4-5 varebiler med blomsterdekorationer. Ja. Men den lille by og den masse turisme, en af dagen kan det blive lige så meget som i Amalfi. Men ikke nu tidligere om morgenen. I hvert fald håber jeg på, at det ikke er sådan. Og folk, de lokale, de hilser stadigvæk pænt på os, på turisterne. Så de er buongiorno her, buongiorno der, de er søde. Det, hvad man skal se må gerne se i Ravello, det er faktisk 2 meget gamle villaer. Den ene hedder Villa Ruffolo. Jeg skal nok vise jer, hvor det er hen. Og den anden Villa Cimbrone. Og Villa Cimbrone er den, der man kan faktisk se fra vandet, når vi sejlede til Amalfi. Der var det sådan en stejl væg op til Ravello, og det er deres have, som stopper faktisk ved udsigten. Og der betaler man ikke engang kun for at se havet, og så kun for at se for at se udsigt, og det er pengene værd. Jeg tror, det koster 10 euro at komme ind. Men gør det, fordi det er en fantastisk udsigt, og en fantastisk have, og det er Cimbrone. Og Villa Ruffolo, det er en villa, som var faktisk adelige, og de har været hersker i Ravello i flere hundrede år, indtil at de gik konkurs og var nødt til at flytte. Og i dag er det offentlige villaen, den er meget smukt, og det er også ved at komme ind. Den anden Cimbrone, den er privat, så der kan man ikke få pensionistrabat, men i Ruffolo kan man få pensionistrabat. Men man skal se gammel ud, så det er svært for jer. Det var pænt sagt. Og det er utroligt en lille landsby på 2.500 mennesker og 4 Michelin-restauranter.
så har vi vinstokke her til højre og venstre, og de høster den meget sent. Det er den der drue, som hedder Bieder Rosso. Den er meget berømt her. Og de høster den faktisk helt op til oktober, har jeg set druerne endnu. Han sidder også meget. Han giver det på så far det gør. Jeg regner med, at vi fortsætter til bunden. Der er biler bagved. Må ikke være ramme murene. Der er mange regler her, hva'? Hvorfor skal jeg godt komme? I lokalhusen der. Det er sgu da postnummer. Ja, det er derfor, han ikke kan finde ud af det. Det er En gang har vi prøvet det, men det var ikke her, det var ved kysten, da vi kørte til Bombay. Eller tilbage fra Bombay. Ved kysten, der kom vi til Achilles fast 2 busser. Og vi kunne, begge chauffører var dygtige nok, men ikke dygtige nok alligevel. Så de kom 1 centimeter fra hinanden, og så bagefter kunne de ikke bakke og komme frem. Så det var en mega lang kø begge veje. Og det tog os næsten en halv time at komme fri. I 1889-90 var det så P.S. Krøyer og Marie. De holdt sin bryllupsrejse i Ravello på Skagenmaler. Og der boede de på en pensionat, fordi de havde heller ikke så mange penge dengang. De kom så mere bekvem herop, fordi det var lidt senere jo. I 1989, der var det allerede jernbane til Italien fra Danmark. Og de var her i lang tid, og de malede, jeg kan ikke huske antal, men omkring 14-16 malerier, som er fordelt nu i København og i Skagen. Blandt andet har de malet hinanden, hvor Marie har malet P.S. Krøyer og omvendt på samme maleri, ikke? Og han ser så bleg ud i den der maleri, han ser syg ud. Og man ved ikke, om han havde influenza, eller han var albino, fordi han var bange for solen. Fordi hun ser skøn ud, og han ser så totalt syg ud i hovedet. Efter min mening, der malede hun mindst lige så godt som ham. Det var slet ikke det vilje, vel? Ja. Det kan være uden politisk.
Prøv at se hunden, som hjælper i siden her også. Homemaker.
Non si vede che è auto vecchio. No, è tenuto buono, cioè io ce l'ho. Il Mimmo è quello di American Skin. Il Mimmo non l'ho visto. Dai, poi si fa il Hallo. Ik glemte at se det. Nej, det var sådan nogle orange. Hvad mærker man? Prima l'acqua che mi avanzava se la lasciava sanette nel frigo della stanza, però dopo le ragazze che facevano la pulizia si portavano via tutto. E io le metto Coca-Cola, c'erano l'acqua. Tornando si butta. Si lancia. Til der plejer at være skoletidspunkt, så nogle gange står vi i kø her, for at børnene kan komme til skolen, som er her til højre, den hvide bygning. Og politiet er der, men de spærrer ikke endnu. Det er selvfølgelig også rådhuset, men det bruges også som skole. Så næste gang jeg tager til Ravello, så skal jeg heller ikke tage skiltet med. Der er jeg tæt på at miste hele lønnen jo. Har du det? Ja. Der fik jeg brik på skulderen, hvor politibetjenten sagde til mig, at jeg måtte ikke guide. Nå, jeg havde pakket flaget, men jeg kunne se skiltet på min mamma. Nå. Men du slap med.